Ideen til Upton, den opstod egentlig i forlængelse af finanskrisen, hvor min partner Peter og jeg, vi manglede et alternativ i vores egen investeringsportefølje, som var uafhængig af udsving på de finansielle markeder. Lidt ved et tilfælde, så blev vi interesseret for investering i solenergi, og efter at have gjort nogle undersøgelser omkring det, jamen, så investerede vi i 2009 i vores egen solcellepark. Vi kunne se, at investering i solcelleparken var en god investering, en stabil investering, og den vil vi egentlig gerne dele med andre investorer. Ved at investere i solceller opnår du afkast, som er baseret på driften, og ikke ligesom aktier, der er baseret på konjunkturerne i samfundet. Du er afhængig af, hvor meget solen skinner, og du er afhængig af faste tariffer. Som investor betyder det, at forudsigeligheden i ens investering er stor. På den ene side har du en solindstråling, som historisk er stabil. På den anden side har du en afregning, som er stabil, fordi den både er bakket op af national og EU-lovgivning. Investering i solenergi er stadigvæk et forholdsvis nyt område for mange investorer. Vi har været en af pionerne inden for den her relativt unge branche. Vi har fået opbygget en track record, der gør, at vi er i stand til at finde de rigtige projekter til vores investorer. Vi sidder 80 medarbejdere her på adressen i dag og har en relativ lang erfaring i en ung branche. Vi har valgt at være aktive i det, vi betragter som kulturelle nærmarkeder. Det er lande, som ligger tæt på os. Det er typisk lande i Europa. Det er lande, der har en lovgivning, der minder om vores og et sprog, vi kan forstå. Vores typiske investor er dig, som enten har formue i selskabsform, det kan også være pensionsmidler eller frie midler. Oftest vil du i dag være i en private banking funktion, men savner et alternativ, og det vil vi gerne give dig. Det vi gør hos Upton er, at vi køber de store aktiver, puljer det sammen, og på den måde giver vi mindre investorer adgang til akkurat de samme aktiver og fordele, som de store pensionskasser ellers kun har haft adgang til. I dag administrerer vi projekter for mere end 10 milliarder på vegne af 1.500 investorer. Vores vision er, være Danmarks stærkeste investeringsalternativ.